Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil vise dig et trick til, hvordan du får nogle professionelle kanter på en kjole, eller en bluse, eller en top. Det der med at få runde halskanter eller ærmegab afsluttet pænt, det kan godt være en udfordring. Men der har vi en god ven i form af sådan noget satinskråbånd. Satinskråbånd er faktisk noget, vi bruger meget. Vi har for det første et udvalg på næsten 40 farver, så der er super mange fine nuancer. Så tænk, skråbånd er lidt mere smidigt end en bomuldsskråbånd, og derfor er det rigtig flot til at ligge rundt i rundinger. Som for eksempel her på den lille børnekjole, hvor det altså ligger herinde i halsen. Og vi får nogle flotte rundinger her, der er ikke noget, der trækker eller rynker. Og der er heller ikke noget, der vil travle på sigt. Kanten er sluttet rigtig godt af. Nu skal jeg vise jer, hvordan man gør. Her har jeg klippet en top, hvor det er meningen, der skal være satinskråbånd i ærmerne og i halsen, i ærmegabene. Og hvis jeg skal lave sådan en top, så vil jeg altid starte med at bare sy den ene skuldersøm. Og så vil jeg bearbejde halskanten og ærmegabet. Så syr jeg skuldersømmen og så det sidste ærmegab for skråbånd på, inden jeg derefter syr toppen videre. Men nu vil jeg vise jer, hvordan jeg syr skråbåndet på her i ærmegabet. Jeg skal starte med at sy båndet på her på retsiden på ærmegabet. Så har jeg satinskråbåndet, som er foldet på forhånd. Den har de to skarpe folder her i hver side. Det åbner jeg helt op. Fuldstændig. Og så folder jeg det på midten, så de to skarpe folder egentlig kommer til at ligge over for hinanden her. Og jeg har den rå kant her, og den foldede kant skal være ind i blusen. Og her har jeg i forvejen tænkt 1 cm sømrum. Og så ligger jeg det på med de rå kanter mod hinanden her. Og så er det meningen, jeg skal sy i rillen. Her har jeg sat min ligesømsfod på, eller også det, der hedder en kvartindsfod. Jeg kan godt lide, når jeg ved, at jeg bare skal sy ligesømme og have en trykfod på med et stikkestingshul. Det giver mig en mere skarp og flot ligestikning. Så skal jeg altså holde båndet her foldet på midten og have de to forfoldede kanter sådan til at mødes ovenover hinanden. Og så følger den rå kant på stoffet. Nu er det her sådan noget viskose, der er lidt levende, og man kan allerede fornemme her, at det er på vej til at trække sig ud af symaskinen. Så der er det vigtigt, at jeg bevarer den facon, der er klippet, at jeg holder stoffet op, så jeg har det her sving, at jeg ikke bare strækker det ud til noget lige. Det er det, der gør, at båndet kommer til at ligge pænt ind på bagsiden, og ikke sådan kommer til at stå og svuppe. Så jeg har sådan lige lidt holdning med min hånd her, hvor jeg ligesom skubber stoffet ind til båndet. Det skal selvfølgelig heller ikke blive for meget, så jeg kommer til at lave rynker, men især i sådan nogle levende stoffer skal stoffet holdes lidt ind til båndet. Og så kører jeg så her frem i rillen. Jeg har en almindelig universalnål i, og jeg har en god polyestertråd. Og jeg syr i rillen, eller hellere en my på venstre side af rillen, end jeg kommer over og sy på højre side af rillen. Fordi vi skal folde efter den kant. Så i rillen eller på venstre side af rillen, hvis man skulle tilte. Nu kommer jeg ned mod afslutningen, og jeg har rundingen på mit ærmegab, og igen skal jeg tænke over at ligesom holde rundingen. Jeg skal ikke bare strække den lige ud. Bevare det svej, der ligger i fasongen i ærmegabet. Sådan der. Det her er en søm, der kommer vi forbi mange gange, så her gør jeg altså ikke noget for at hæfte min søm. Se, her ligger syningen så i rillen. Jeg har den rå kant her, og den foldede kant af båndet her. Og det er retten, der vender opad.
Nu har jeg styr på mit ærmegab hele vejen rundt her. Og nu vil jeg gerne have en rigtig god kant at folde omkring. Så jeg laver det, som er en holdestikning eller en stay stitch. Og det gør jeg det, at jeg folder skråbåndet over her. Så jeg har stadigvæk sømmerummet ud til højre. Og så trækker jeg skråbåndet over. Og nu skal jeg så sy en kantstikning. En kantstikning, der er vi ude på sådan 1 mm bredde. Så jeg sørger altså for at få syet sømmerummet fast til båndet. Og jeg har jo mit forstykke her. Og det er en stikning, som ikke bliver synlig enten på indersiden. Og så kører vi altså en helt smal kantstikning. Jeg har 2,5 mm stinglængde. Samme tur, som jeg syede før, men altså sørg for at holde det godt stramt herover. Og det former altså den kant, jeg nu bagefter skal folde efter. Vigtigt, man får sømmerummet med over til højre side her. Sådan her. Nu har jeg en helt tæt på kanten stikning her. Ligger bare lige en god millimeter fra kanten. Sådan ser det ud på vrangsiden. Altså jeg har nu 2 stikninger, der ligger ved siden af hinanden. Det giver mig en rigtig god foldkant, men det giver mig også en sikkerhed i, nu skal jeg til at klippe sømmerummet ned, at der er ekstra hold i stoffet, at det ikke travler væk, når jeg laver et meget smalt sømmerum. Så nu skal vi have gang i saksen her. Og så klipper jeg simpelthen sømmerummet ned. Så jeg åbner her. Her har jeg mit sømmerum med de rå kanter. Og det klipper jeg helt ned til min tæt på min stikning. Bare lige en millimeter fra. Så jeg har så lidt til at ligge inde under skråbåndet. Sådan kommer det til at se ud nu på bagsiden. Med det smalle sømmerum. Og det her vi klipper af. Så har vi skråbåndet på, og vi har vores holdestikning her i kanten, og sømmerummet er klippet ned. Og vi kan se, hvordan det buer pænt, altså det følger fasongen rundt i ærmegabet her. Nu skal vi så have den bukket ind på vrangsiden og lave vores pyntestikning. Så nu kommer den stikning, som bliver synlig på det færdige resultat. Så vi skal have den her bukket om, sådan her, og så skal vi have en pyntestikning rundt i kanten. Og der har jeg en stikningsbredde, der skal matche skråbåndet, så jeg altså får fat yderligt i skråbåndet, men selvfølgelig får fat. Og det er omkring en 5-6 mm afstand. Og jeg har ikke brugt mit strygejern overhovedet, men se hvor fint det allerede nu folder rundt om båndet. Ligger allerede rigtig fint. Og igen skal jeg sørge for at følge den fasong, som ærmegabet har. Ikke bare trække tingene ud af fasong. Og jeg folder her igen rundt om skråbåndet. Og nu kan I se, det her er jo en mørkrød skråbånd. Og på trods af det, så putter den sig herinde under. Altså der er ingen tendens til, at den vil komme til at ligge og se synlig ud. Den gemmer sig inde på vrangsiden, som jeg gerne vil have den til. Så fik jeg lavet pyntestikningen, som ligger her rundt i kanten. Og jeg har en fin runding her ind i ærmegabet. Og jeg har godt styr på det her om på bagsiden. Så en fin afslutning her i ærmegabet. Hvis det nu var toppen her, jeg var i gang med, så ville det samme proces foregå nu her i halskanten, mens den er åben her ved sømmerummet. Og så vil jeg sy skuldersømmen, og så det sidste ærmegab. Og når jeg så skal slutte kanterne af her i enderne, jamen så foregår det simpelthen her i sammensyningen af sidesømmen ret mod ret. Og så får vi simpelthen enderne puttet ind i sømmerummet.
Så fik jeg syet sidesømmen her, og nu har jeg en samling af satinskråbånd, som ikke fylder for meget. Tit bliver sådan en lukning, en klumpet overgang, men her er det simpelthen integreret ind i min sidesøm. Så et fint ærmegab nu, der er godt styr på det. Det vil ikke travle på sigt, og en pæn løsning udefra os. Så en flot og professionel måde til at få nogle fine kanter på dit sytøj. God fornøjelse.